Det er min server, jeg lige har hostet. Så og det er White Battler, og jeg hedder Thomas 1593, og jeg har Sans Minimap. Og så har jeg X-Ray. Nej, det har jeg ikke. Jo. Og så har jeg Optifine, og det er det eneste, jeg rigtig har. Okay, men på lørdag, der har vi også skrevet ind på vores intro. Ja, inde på vores intro, at vi vil smide en video op, at vi spiller på en PvP-server, så. Ja, og så måske have en mere med, en eller to, jeg ved faktisk ikke helt. Nemlig. Men lad os begynde nu. Jeg tror lige der var heller lige skrev til mig stedet på lidt vigtigt styre. Sådan der. God idé. Så vi skal nok flytte stedet, hvor der er nogle træer. Jeg gider ikke gå i snowbarn, det ser bare fesen. Nå, lad os løbe. Den her video er der zombier med? Ja. Den her video var nok kun cirka 15 minutter, men måske. Vi lægger måske flere op. Ja. Men det bliver i morgen eller i dag. Så handler lige om, hvornår vi begge to har tid, så jeg hugger lige lidt sten her. Og koldt. Nå, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Min stopper åbenbart lige filmoptagelsen. Nok fordi jeg trykkede F3, det vidste jeg sgu ikke lige over filmeknappen. Så okay. Hvor skal vi have huset? Det ved jeg ikke. Hvad synes du? Det ved jeg ikke. Vi skal også lige finde ud af, hvordan det skal se ud, jo. Ja, jeg har 20 sten nu, så vi kan bare lige komme. Jeg finder et sted at bo, inden det er jo nat lige nu. Nå ja. Så vi skal nok skynde at finde os. Jeg tager noget grisekø. Den her server, dem kommer vi jo til at spille på stadigvæk i noget tid, men det er bare på... for meget kød, mand. På lørdag. På hver lørdag, der spiller vi nok ind på en faction. Nej, det er ikke altid lørdag. Nej. Nogle gange i weekend, så kan der godt komme nogle... Creeper. Så kommer der 2-3 videoer på en dag, og det bliver på serveren der. Men det her, den kommer så til at hedde part 1. Ja, det er vores pas på, Benja. Shit. Kom on. Hey, bro. Ja, hvis jeg dør, så er det din skyld, Thomas. Der kommer en creeper også ved indblandet sig. Ja, hvorfor skal I kun slås? Jeg vil med. Jamen, så kom. Come on, fight me, bitch. Ja, det eneste zombie, jeg havde, det er skeletter. Ja, jeg døde så. Thomas. Jeg kan godt finde dig. Nej, du kan ikke. Jeg er alt for langt væk. Jeg blev OP. Næsten. Og vi vil jo ikke cheat eller noget i den her bane. Der er heller ikke snyd til dig, eller? Nej. Er du? Det er kun dig, der er admin, ikke? Jeg er OP, men jeg kan godt lide de OP mig. Nej, det skal du ikke. Jo, det har jeg gjort nu. Så er der ingen af os, der kan snyde. Giv mig mine ting. Ja, nu skal jeg nok for helvede. Giv mig mine ting. Jeg har ikke fulgt med, vel? Jeg er sgu lige glad. Du tog mine ting. Shit, creeper! Jeg vil ikke dø igen. Benja! Du gik ud foran mig. Nej. LOL! Du sprang kun et stykke. Læg. Her, Benja. Får noget med. Og jeg har ikke nogen mods på, så vi må klare os uden. Ja. Jo, jeg har sådan set lidt mods på. Jeg har det der Sans Minimap og Optifine. Men ellers ikke. Jeg kunne godt tænke os, at vi lige fandt bare et træ, så kunne vi lave et crafting table. Prøv lige at vente lidt. Ja, Benja, der står en creeper bag dig. For helvede, Benja. Jeg tror lige, han mødte sin mega sku. Der kom vist nogen ind. Ja, det var Jasmin. Hun kom, så må jeg godt spille på dig. Det skal du lige få betjent her. Prøv at se mig. Oh my god, der er mange zombier, mand. Bare løb. Wow, den tog den blev stort, mand. Hvor mange liv har du? 4. Shit. Hvad godt bare... Ja, nu faldt jeg ned i et hul. Jeg skal lige noget mad, imens jeg dør. Bag dig! Jeg ved... det er godt. Men du gad jo ligesom ikke hjælpe mig. Jo, jeg hjalp dig sådan set med at komme op. Okay. Der, vi skal bo over i det der lort dernede. Ja, det er mega fedt. Der kommer slime. Ja, så kan vi lave sticky pistons. Jeg havde den gang der, hvor det kun var slimes i... hvad hedder det? Ja, nede under jorden. Ja, det var mega. Bag dig, Benja, der er en... shit! De rammer helvede til, hvis 2 liv! Fuck! Jeg dør! 1 liv! Jeg tager de skud, så den skyder en gang mere. Bare kom, skynd dig, Benja. Bare svøm baglæns. Fuck. Der er allerede en slime derinde. Okay, vi bygger bare lige sådan et lille hus til at starte med. Der er mange zombier derovre, mand. Skeletter og creeper. Ja, der er 5 skeletter. Oh my god, der er sådan 6 skeletter derovre eller noget.
Jeg skulle bare lige have haft en bue, så jeg kunne snipe dem. Nej, men det kan du så ikke endnu. Så har vi så noget allerede at se frem til. Ja, wow. Gå væk, Thomas. Der kommer en slime! Wow. De skader ikke ret meget. Når den er sød og grim. Mange 2 slimes. Jeez. Nå, Benja, jeg laver lige hurtigt et crafting table. Måske skulle du aldrig hjælpe mig. Der er mega meget kød derovre, eller gris. Kødgris. Jeg kan lige søge gris som bare kød. Mad. Spis ren gris. Og jeg laver lige en ovn herovre, Så nakker jeg nogle får grise. Ja, vi skal også kunne sove om natten. Jamen, så skal du have uld, ikke? Ja, det skulle også det, man får får. Der er ikke får. Jeg Det sang sagde bare. du. Se, hvad jeg har fundet, Thomas. For helvede, Jenny er efter mig. Thomas, kom over til mig. Jeg har fundet noget mega fedt. Jeg fik en bue. Giv mig den. Nu. Der. Den er bare brugt. Og jeg har Altså. 1,5 liv. Så tænder mad. Jeg har 22 stykker kød. Sådan. Nå, jeg nakker også lige den her. Sig farvel til din grisedød. Sådan der. Så jeg lige på Benja. Sexy ting der står og dræber grise. Jamen, den se. er sådan til os. Og jeg tager bare resten, jeg har for fuld. Vi skal også lige have en kiste. Jeg bygger lige et nyt sværd, det har jeg brug for. Så, nu har vi lille køkken. Fuck, jeg er retarderet til at bygge sværd lige nu, mand. Hvor er min bue henne? Den er der. Hvor meget er den så heller ikke? køkken. Prøv lige komme og kig. Prøv at se det der lille træhus dernede. Kan du se det? Det er heksehus. Er det? Ja. Au. Ham der, han skyder på mig. Det er ikke fair. Nej, nu har jeg ikke flere skud. Nu fik jeg lige 2. Det er ikke fair. Der var en creeper. Jeg skal ikke flytte hen i heksehuset. Nej, det er for lille. Jamen, vi kan jo altid udvide det. Ej, det er ikke sjovt. Wow, det... Lækker det, eller hvad sker der for det der heksehyl? Oh Det har shit, sort- det bliver gangrippet. Nej, det har også sort træ i sig. Vi har allerede filmet i 7 minutter, mand. Hallo, Thomas, kom der spider for alle sider. Jeg dør. Hvad tror du? Jeg beskytter vores mad. Ja, hvorfor beskytter du ikke mig, for jeg dør nu. Nej, det gør du ikke. Det er tæt på. Bare overlev det, så svært er det heller ikke. Sheep. Der er en heks! Er der? Ja. Der er 2. Hvad skal jeg gøre? De skyder på mig. Tag det væk. Prøv at komme, skal vi ikke prøve? Jeg har set. Nej, du skal ikke dræbe dem endnu. Ikke dræbe dem endnu, de har ikke nogen ting. Vi venter lige lidt, til det bliver dag. For der er så ting på sig, eller hvad? Nej, men så er der ikke alt muligt zombier og alle nogen, der kan begynde at skyde på os imens. Jeg tror, vi dør af dem. De er mega vilde. Prøv at kigge bag dig, Thomas. Jeg har set det. Kæmpe slime. Oh shit. Og for helvede! Oh shit. Nej, mit sværd gik i stykker. Nu bliver jeg nødt til at slå med en pickaxe. Mit sværd gik også sgu da i stykker før. Au, for helvede, Jenny. Jeg dør af skelettet. Shit. Jeg fik en hel slime. Jeg har 8 slimes. Og den her video, jeg tror jeg stopper lige lidt før, for introen, den tager jeg også lige. Ja, det gør ikke noget. Det behøver ikke til at lige præcis. Jeg slår dig med en skål. Det gør jeg så ikke. Thomas fik den. Nå, kom. Lad os snakke de slimes der. Jeg skal fandme lige have noget mad. Så ben jeg må se, hvor meget der er 17 stykker kød til dig lige om lidt. Oh shit. Fuck. Undskyld. Du ramte mig. Jeg dør. Nej, du ramte mig igen. Jeg er sorry. Nej. Okay, nu dør jeg. Et liv. Så. Nej. 3 liv. Et liv. Jeg smider lige nogle ting ind i vores kister. Nå, men det er ved at vist. Min mad skal jeg have. Det er vist ved at blive der. Jeg kan gå om kisten. Så, nu går jeg hen til Jenny og dræber dem. Nej, vent på mig. Nej. Jeg skal bare lige have Jeg sætter lige hurtigt waypoint. Ja. Waypoint. Når jeg dør, kommer jeg så også derover, eller skal jeg også gøre det? Nej, waypoint, det er bare lige sådan, vi kan finde tilbage. Men altså, hvis jeg dør, altså, skal Så skal vi man løbe ikke hele vejen tilbage. sætte spawn point? Hvordan er det nu? Man kan sætte spawn point. Jeg skal lige OP så. OP, Thomas. Det kan du ikke, når du har det opdaget dig. Jeg har sgu da serveren, din numse. Så skal du reload serveren. Spawn point. Nej, prøv lige, jeg skal se. Help, jeg kan sgu da huske, at man skriver det. Jeg går også lige ind på help. Help 3, er det der, det står? Nej. Det Hvis du kan også skrive save all, så saver den verden.
Sådan der, spawn point. Det er spawn point nu, tror jeg. Hvordan skriver man det? Nu gør jeg lige sådan... Hvad skrev du? Nu gør jeg sådan, at vi begge to spawner der. Hvordan gjorde du det? Er du sikker på det? Sådan der. Set white battle spawn point. Du spawner her. Kom, Du spawnede her, hvor du stod. Her, Benja, her spawner du nu. Ja, det er også nice, at slime de kan leve om morgenen. Ja. Og lidt irriterende. Jeg hader bare at bo hernede sidst. Når jeg hekse, de er der kun om natten. Så skulle vi sgu da også have dræbt om natten. Nej, men vi kan bare gå op i deres hus. For helvede. Vi kan bare gå op i deres hus. Oh my god. Yeah. De har ikke nogen opgang. Au, slime stick skade. Vidste du ikke det? Nej, det plejer de ikke at kunne. Jo, det er de store, der kan det. De helt små, de skader ikke noget. Au, for helvede. Hvad er der? Der kom en zombie og slå på mig. Hey, det er min. Der er en mine hernede, Benja. Mine. Ja, under vandet. What the fuck, en mine under vandet? Hvor ser jeg hernede? Det er ikke helt normalt. Heksene, de miner. Kom her, din lille gris. Du var melde dem på arbejde. Wow, hvad var det? For helvede, det er ikke engang indgang, der er derhen. Her er der også en mine. Sådan der. Okay, Benja, du kan godt komme op i deres hus nu. De har bare et fucking grimt hus, der er ikke en skid. Rødsvamp! Vi tager lige vasken med. Hej, Øland var først. Oh shit. Nå, jeg går lige home. Nå, men jeg skal lige smage på mit svineri, mine nudler. Okay. Okay. Jeg er kørt bil. Shit. Ej, jeg fik kur. Prøv at se mig. Jeg er kommet så langt, jeg er bare ved at hoppe på de der åkender. Jeg tror, vi stopper om 2 minutter. Ej, det er lige så sjovt, Thomas. Ja, men så vi kan bare filme 2'er. Nej, jeg tror lige, jeg venter lidt. Ja, men det så laver kan vi gøre i morgen. Ja. Vi laver 2 i morgen. I morgen laver vi 2. Ja. Men nu det tror jeg ikke, jeg kan, Benja, for jeg skal hjem til Frederik der. Og hvad så? Nå, og jeg skal sove derhen så. Ja, jamen, så kan han komme af vores video i morgen. Jamen, det er hjemme ved ham. Og han har kun en computer. Og han har ikke programmet. Nå, så bliver det ikke i morgen. Hvorfor tager du ikke din egen computer med? For det er stationær. Og? Det er det ikke. Det kobler det hele fra. Så jeg venter lige 1 minut mere, så er vi så optaget 14 minutter. Ja, men jeg kommer lige herover. Ja, nu har vi så fundet et sted, hvor vi kan bo. Ja. Så næste video, så bygger vi et hus. Der er kul hernede. Vi bor tæt på kan vi ikke bare tage en video mere i dag, så? Vente lidt. Jeg overgår nemlig ikke filme endnu mere. Så min ting. Så vi ses. Nej, prøv lige vent. Jeg skal lige over til dig. Okay. Finder du hende? Nå, derovre. Kommer. Her kommer Superman. Se om du kan finde mig. Cheetahbø. Du er slet ikke der. Det var Thomasen. Ej, hvor er han henne nu? Hvor er han henne? Jeg har fundet Spiderman. Fuck, kill him. Jeg har fundet en heks. Ej, okay. Vi skade faktisk 3 hjerter. Vi ses i næste afsnit, som måske bliver i overmorgen. Nej. For var det ikke på lørdag? Jo, der spiller vi på PvP-server. Så det bliver nok på søndag, der kommer en video op mere. Ja. Så vi ses. Ses.